Jeg hedder Christian Seberg Christiansen. Jeg læser til ingeniør i kemi og bioteknologi. Og jeg søgte ind i sin tid, fordi jeg synes, det var et enormt interessant studie. Det blev rigtig meget inden for erhvervslivet, meget praktisk anlagt, sammen med det teoretiske, man nok kan få for de mere naturvidenskabelige uddannelser. På trods af, om man læser det samme eller ej, så har man ligesom et fællesskab omkring det, at man læser til ingeniør. At selvom man læser noget specifikt, jamen, så er vi egentlig alle sammen fælles om det. Vi har sådan en åben dør-politik, så har vi brug for hjælp, jamen, så kan vi bare gå hen og finde de undervisere, vi har behov for, og stille dem spørgsmål. Bioteknologien er helt klart det, jeg brænder mest for ved studiet. Enten over i medicinalindustrien eller fødevareindustrien, eller hvis man er helt over i lidt mere fremtid, så erstatningen af fossile brændstoffer. De naturvidenskabelige fag fylder rigtig meget, og dem kan man for eksempel nævne jamen, de mere avancerede kemifag. Vi er over i fysikken grundlæggende set, og også lidt grundlæggende matematik, men det er helt klart de kemiske fag, der fylder mest. Kemi og bioteknologi adskiller sig hovedsageligt fra de mere rene naturvidenskabelige uddannelser ved at mine sig meget mere mod erhvervslivet. Når jeg er færdig med mit studie, så kunne jeg rigtig godt tænke mig at komme ud og arbejde i den biotekniske sektor. Lige hvor jeg lander, det er svært at sige, men i retning af Novozymes eller Novo Nordisk kunne jeg rigtig godt tænke mig at gå.